ser du også Venner for Livet med det super seje tv-orkester Cindy Kuku Bugaloo. Nu kan du blive lige så cool og sej som den rå kuku med den nye My First Cindy Kuku Bugaloo. Ja, du kan lave dit eget tv-orkester hjemme på dit værelse eller nede i gården. Med den lækre kassettebåndoptager kan du blive lige så sej som Kuku. Du lærer at sige alle de smarte ord og lyde, mens musikken spiller. Jeg holder totalt kæft. Siger ikke et skiv. Køb nu og få bonuskassettebåndet Cindy Kuku Bugaloo, Lotte, hvor du henne, med i købet. Kuku Bugaloo, du er totalt gold. Say what? Bare væk og yeah. Yeah, my first Cindy Kuku Bugaloo. Den er rigtig sej.